Hej, anden HF'er. Inden jeg lige starter med at fortælle om den her første vejledning, så vil jeg sige, at vi glæder os virkelig til at se jer live herude på KG, og vi håber virkelig på, at det kommer til at ske i den forbindelse med den her SSO. Som I nok har set i mailen fra Anne-Birgitte, har vi valgt at flytte SSO-ugen om på den anden side af påsken, for lige netop i et håb om, at I helt sikkert er herude og kan skrive den herude med hjælp fra vejlederne. Men det skal vi nok snakke nærmere om, når vi kommer lidt længere hen i processen. Godt. Jeg har lige sendt en mail til alle klasser. Nu er jeg lige inde på anden kurs her, men alle andre klasser har også fået stort set samme mail. I den her mail, der kan I se, hvem jeres vejledere er, og I kan se noget om, hvordan første vejledning skal foregå. Det er vigtigt, at på onsdag, når vi har vejledningen i anden og tredje modul, at I møder ind allerede fra starten af. Og her er skrevet 9.30, det er 9.40, I skal komme, ikke? Så møder I ind der, og så sætter jeres klasselærer jer i gang med, hvordan I skal forberede den her individuelle vejledning, I får med jeres vejleder eller vejledere. Så I skal komme der, og inden I kommer til vejledninger, så det skal I allerede lave inden, der skal I gå ind i det dokument, jeg har delt med jer. For jeg har delt et dokument med jer alle sammen. Jeg har for eksempel åbent kendes her. Altså jeg har simpelthen et Google Docs dokument, jeg har åbent med alle sammen, som er delt med alle jeres vejledere. Og de ligger sådan i mapper klassevis, så I kan se, det er anden SS mapper her, så ligger de simpelthen her alle sammen, som alle sammen er delt med vejlederne, så de nemt kan finde rundt i dem, og nemt kan hjælpe jer. Så I skal skrive ind i det Google Docs dokument, jeg har lavet til jer. Det her, man kan få hjælp, og det gør det meget nemmere for alle, hvis I skriver derind. Så det skal I. Godt. Derinde skal I gå ind og skrive jeres tanker om det emne, I har valgt. Har I for eksempel valgt 2. verdenskrig, så skal I skrive, hvad er det egentlig for en del af 2. verdenskrig, I gerne vil have. Har I valgt om romantikken i dansk, hvad er det for nogle forfattere, du godt kunne tænke dig, hvad del af romantikken er, du godt kunne tænke dig at beskæftige dig med. Bagefter skal du så stille dig i hvert fald 5, der må gerne være flere, HV-spørgsmål om ting, du godt kunne tænke dig at finde svaret på, eller skrive om svaret på, i din opgave i løbet af den uge, du skal skrive. Ikke? Så det kan være, hvordan bruger H.C. Andersen sine dyr i sin eventyr, eller det kan være, hvorfor kom der så mange gæstearbejdere til Danmark i 60'erne, og så videre. Her skal du sådan skrive 5 HV-spørgsmål, du godt kunne tænke dig at komme ind på opgaven. Du skal også finde noget materiale, du vil bruge i dansk, måske så vælger dansk, kunne det være den novelle, eller hvad du har lyst til at analysere. Er det historie, måske nogle kilder, du kan bruge? Er det i samfundsfag? Kunne det også være nogle artikler, eller noget, du har tænkt dig at bruge? Så det skal du finde minimum et stykke af. Man må altid gerne gøre mere end det, der står her. Og hvis man vælger samfundsfag og psykologi, er det jo sådan meget teoritunge fag, så her skal man også tænke på, hvilke teori kunne du godt tænke dig at bruge. Så det er sådan nogle af de ting, du skal have tænkt på inden tid. Derudover nu kommer jeg til at zoome lidt meget ind på den, så har jeg sendt sådan en tidsliste her på. I kan godt se, at Adam han for eksempel står 2 steder. Det betyder bare, at han stadigvæk kun skal komme kl. 9.25, og så skal han snakke med sine 2 vejledere, som så er Torbjørn og Jens Jakob. Så det er den måde, den her skal forstås på. Så her kan I simpelthen se, hvornår det er, I skal til den individuelle vejledning. Og det er vigtigt, at I kommer, og det er vigtigt, at I er der til tiden, så I får fuld udbytte af jeres vejledninger. Og så hernede kan I se, hvilke lærere I har. Og hvis der skulle være nogen, der er farvet med gule, det er der i nogle af klasserne, så er det en lærer, I ikke har til det fag, som det egentlig vil være. Så hvis Jens Jakob her, han havde været farvet gul, så ville der stå en anden lærer, som I så skulle vejlede jer. Men I har alle sammen minimum 1 vejleder, I kender, og som regel, så kender I dem begge 2. Godt. Det var det, jeg ville sige. Så sørg for at komme til vejledning, og sørg for at komme forberedt og have skrevet de her ting inden tid. Det kommer simpelthen til at betyde noget for, hvor godt I klarer jer. Jo bedre I bruger vejledningerne, jo bedre klarer jer til selve SSO'en. Så sørg for at komme forberedt. Godt. Hej hej.